Mit yndlingskat er Greylock Buster Easy. Og det er det, fordi at den har selv været med til at udvikle. Fordi jeg, modsat mænd, har lidt svært ved at komme ned i de der dybe toner. Eller det er måske ikke engang modsat mænd. Det er i hvert fald bare svært for mig. Det er der også andre, der har svært ved. Jeg kan ikke rigtig komme ned i de der dybe toner. Og derfor så udviklede vi det her Greylock Buster Easy Kald. Og der skal ikke bruges lige så meget luft til det. Og den laver lidt ligesom de der vibrationer selv. Så det er helt klart mit yndlingskald. Det er Greylock Buster Easy. Jeg siger jo, altså nu er det her kald jo lidt nemmere at få ned i de dybe toner. Men jeg vil sige, når man skal lære at bruge et lokkekald til Grog-S, så skal du adskille de to toner fra hinanden. Altså den dybe og den høje væk fra hinanden. Og den måde jeg lærte det på, det var først at øve mig på den dybe, som jeg synes er den sværeste. Og når jeg ligesom havde den fanget ideen i den, så udviklede jeg, eller så øvede jeg mig på den anden, og så satte jeg dem ligesom sammen til sidst. Og det er helt klart det bedste, tror jeg, for jeg startede med først at bare lave sådan en melodi, sådan, og det blev aldrig rigtig godt. Så øv dig på den dybe først, hvis det er den, du synes er sværest, og så sæt den sammen til sidst, når du har fanget ideen i det. Det, jeg siger egentlig kaldet, når man skal frembringe den dybe tone, det er, der er nogen, der siger, at man skal sige dø. Det kan jeg ikke så godt sige, for jeg synes, jeg kan frembringe en dyb tone, og sige dø. Så jeg siger hø. Så kan jeg få den mere dyb. Og i starten, der vil det gør det gå ondt i halsen. Du får sådan lidt, som om du har ondt i halsen, og det krasser, og du hoster lidt af det. Men det er faktisk, fordi det er en ny type muskel, du bruger, hvis man kan sige det sådan. Så det er helt normalt, at du bliver øm i starten i halsen, og det er faktisk et tegn på, at du gør det rigtigt. Så jeg siger ind i kaldet. Og det lyder sådan her. Så bliver jeg sådan her. Den er ret nem at få de dybe toner i. Der skal faktisk ikke særlig meget anstrengelse til i den her. Så siger man bare. Så har du allerede den der dybe tone. Og når jeg så sætter hænderne på, så bliver det jo endnu nemmere at få den til at blive lidt dyb. Det gør meget med hænderne, synes jeg. Så begynder du at sætte flere toner sammen. Sådan her. Men nu skal du holde dig til den dybe fast, så når du kan få den dybe, og du så også kan lave flere dybe efter hinanden, så har du fat i den lange ende. Den høje tone, siger man, der støder du bare lidt mere i kaldet med lyden. Du bruger halsen, du bruger mellemgulvet, ligesom når du hoster. Så siger du, så får du lyd og luft med, og du bruger mellemgulvet og halsen også. Særligt med den dybe bruger man rigtig meget mellemgulvet og halsen også. Det er ikke nogen. Det var egentlig bare for at vise, hvad den her kan tonemæssigt. At sætte det sammen, det er noget, du ligesom skal øve dig på. Jeg synes ikke selv, jeg er verdensmester til at bruge kaldet, men jeg kan altså formå at kalde gæs ind. Og det, jeg siger, den bedste måde at kalde gæs ind på, det er ved at. For først så skal du nogenlunde have fat i de her toner her. Men det er klart, at du skal også vide advarselskald. Det duer ikke. Det er de her. Det duer ikke. Men når du sådan, du har forstand på, hvad du ikke skal gøre, og nogenlunde hvad du skal gøre, så er det egentlig bare på jagten, synes jeg, at lytte til, hvad gæstene siger. Det, jeg har haft allerbedst erfaring med, det er, at jeg prøver at imitere deres lyde. Så hvis jeg hører en bestemt lyd, en gås siger i en flok, når den kommer flyvende ind over, så prøver jeg at sige det samme. Og nogle gange, så reagerer den med at svare mig med den samme lyd, så siger jeg den samme lyd igen, så svarer den igen. Og nogle gange kan du have en lang samtale med dem, hvor de så bliver ved med at flyve ind over. Og
Det betyder jo så, at de er interesserede. Og som regel, så kan jeg få dem ned på det. Nogle gange, så reagerer de ikke på den lyd. De siger måske en lyd, du prøver at sige det samme, så reagerer de ikke på det. Så prøv noget andet. Så sig en anden lyd. Og lige pludselig, du er ikke i tvivl, hvis de reagerer på dit kald. Så hvis du prøver dig frem, og du ser, at der reagerede de, eller der sagde de et eller andet bestemt, så bare bliv ved med det. Og du er ikke i tvivl, når du har kontakt med en gås. Og det er jo faktisk hele essensen i det at bruge lokkald, det er, at I skal have en kommunikation sammen. Du ved ikke, hvad du siger, men den reagerer bare på det, og det kommer den altså ind på. Så når du er fat i ikke at lave advarselskald, de der pip, pip, høje, så er det egentlig bare at prøve dig frem selv med din egen teknik. Det behøver ikke at være, som de bedste kalder. Altså, jeg er absolut ikke et stort talent, men jeg har alligevel formået at kalde masser af gæs ind. Så der skal egentlig ikke så meget til. Og jeg synes, det gode ved Buster Easy'en, det er, at jeg kan prøve at vise jer forskel på Buster Easy og Greta Hammer. Jeg prøver at puste det den her. Der puster jeg faktisk bare i den. Nu har jeg en Greta Hammer her, så prøver jeg. Det er nogenlunde det samme, men du kan godt høre den her rasper lidt mere. Den kommer lidt hurtigt over i den høje tone, den her. Og det er derfor, jeg har lidt svært ved den, fordi du skal holde det dybe med Grailer-kammeren. Til gengæld, så har den her jo altså en stopklods. Og jeg ved ikke, om du hørte det på et tidspunkt, at den blokerede ligesom i bladet. Og det er derfor, at Grailer-kammeren er det bedste kald at bruge, hvis du mestrer det rigtigt. Fordi den har altså meget større, eller et bredt toneudvalg. Hvis man kan sige det sådan, hvor at Grillak Boston Easy, den har ligesom et maksimum for, hvad du kan bruge den til. Jeg er fuldstændig glad. Det fungerer fint for mig, og jeg kalder gæs ind på det. Jeg bliver aldrig lige så god som de bedste til at kalde. Jeg når måske heller aldrig hen at bruge Grillak Hammeren igen. Den har jeg brugt i flere sæsoner, men jeg synes bare, jeg er blevet rigtig glad for Grillak Boston, fordi det er fint til mig. God råd til jer, der gerne vil lære at kalde, der vil sige tålmodighed. Det kender de fleste af jer jo til, det skal vi bruge rigtig meget af. Men man skal også igen ikke sætte standarden for høj for sig selv. Jeg synes igen, som jeg sagde tidligere, så skal man jo øve sig på tonerne separat fra hinanden. Og så er det bare at ikke miste modet altså. Og så heller ikke at tænke, at man skal nå op på det på de bedste niveau for at kunne kalde gæs ind. Det er slet ikke nødvendigt. Det behøver du slet ikke. Min erfaring med det her, det er, hvis den måde at lære det bedst på, det var, som jeg sagde, to toner separat fra hinanden. Og så husk, at du skal bruge mellemgulvet. Ligesom når du hoster. Lyd, luft, mellemgum, gulvet. Og derfor er det rigtig smart at stille sig op, når du skal øve det. Så du ikke sidder ned, fordi så er det lidt sværere at bruge musklerne i maven. Så hvis du rejser dig op, og ligesom når du kalder sig, fordi det er faktisk lidt anstrengende at bruge et lokkekald i starten, indtil du har fået fat i det. Så rejs dig op, og husk på mellemgulvet, husk på halsen er øm i starten, du kommer til at hoste meget, det er helt normalt, det viser bare, at du er på rette spor. Og ja, hvad var der mere? Så husk lyd ud sammen med luft. Hvis ikke du sådan helt har tjekket på det, så prøv at hoste. Fornem den der lyd, luft, øm hals, brug mellemgulvet. Det er faktisk samme teknik. Og så kan du altid sige sådan her i det modsatte ende af kalden. Det er faktisk nogenlunde det, du siger. Og så kan du mærke, om jeg godt mærker, at der ikke har kaldt det i lokkekald i noget tid. Godsæsonen lige startet. Så jeg bliver faktisk lidt selv øm i halsen. Men du kan høre det på, at du kalder ind i modsat ende, og så du siger sådan her. Og så kommer der luft og lyd ud samtidig. Så er du færdig.